40 win or something like that. Ruins. Det kan vi jo ikke, mand. Den vækker jo ikke tilbage. Jo. Nå, så lad os hoppe. Op. Jeg havde lige sat mig. Nå, jeg tænkte, det kan vi ikke. Jo, jeg stod og skulle se, hvad jeg skal. Jeg kunne høre, at jeg havde startet med. Er det droppet, du? Ja. Ja. Der er rigtig, rigtig mange. Jeg har kun set to. Det tror jeg. Jeg kan se... Fem. Jeg kan se fire. Fem. Et. Fem. Det er et mærkeligt ansat. Kom og hjælp mig med at tæske mig her. Hit him! Der er allerede en, der har et skud. Jeg er ned. Ej! Hvor er han hen? Ej, kan man få en pistol så hurtigt? Det er bare ren og skær held. Ja. Åh! Oh, headshot! Han nåede sammen shotgun også, det er svin. Nå, Biber, vi skal jo op i hvert fald på en anden plads, ja. Ja, det er jo det. Ja, hvis du lige ordner det. Den tager jeg! Hvor var ham med shotgun? Ham tager jeg. Kan du ikke tænke på. Ja, you got him. Det er utroligt. Se, der er lige på hans fjæs, så sker der ingen skid. What? Det ser så meget godt ud, det der. I'll kill you, you bastard! Der er ikke nogen marker. Så er det derfor, der var fem. Han var alene. Hvordan kan han være det? Det ved jeg sgu ikke, hvis de andre har hoppet ud. Nej, det er så skal de jo, han kan jo join en, en solo. Nej, du kommer ikke ind. Jo, kommer du ikke ind i det godt server, ja. Du kan godt køre squat alligevel, ikke? Ja, han kan. Nå. Men nej. Så skal han, det ved jeg sgu ikke engang, man kan Jo, for vi får jo også en random med. Fra. Vi får, hvis du ikke tækker den af, så får du en random med, ja, når vi spiller. Ja, men så burde han stadigvæk kun være knocked out. Det er selvfølgelig rigtigt. Med mindre de har så set at... Så skulle man kunne køre et squat uden matchmaking. Alene. Kan man det? Det vil jeg faktisk ikke. Jo, okay. Det ja. Yeah. Smoke you out. Ikke skyde så langt. Jo jo! Ingen det er problemer. Afgivere. I virkeligheden kunne du godt, men jeg er ikke spændt. Jo, lad nu være. Det er bare lige for at vise dem, at jeg har noget at skyde med. Nej, start op. Havde det været i virkeligheden, så har han fået fejner der, små hav. Sidde i ansigtet. Han løber over til venstre. Ja, ja. Det var den ene af dem. Han har en hvid jakke på, så er der en anden en herovre omkring. Kill him all. Ja, han kommer. Kom der. Ja, ja. Okay, vi svar. Ah! Åh, det er lækkert, det der bliver. Come at me, bro! Pistol wankers! Next place. Tak, som ikke